Spørger du mig, Jesper? Ja, jeg hedder Jesper, men hvad vil du kalde mig? Skal jeg kalde dig Jesper, men hvad vil du kalde mig? Beklager, jeg vil ikke, hvad du sagde. Ok, hvad skal jeg kalde dig? Du skal kalde mig... Jeg forstår. Skal jeg kalde dig Jesper, men hvad vil du kalde mig? Du må kalde mig Smukke. Jeg vil ikke, hvad du mener med, du må kalde mig Smukke. Skal jeg kalde dig Jesper, men hvad vil du kalde mig? Dum. Jeg vil ikke, hvad du mener med dum. Skal jeg kalde dig Jesper, men hvad vil du kalde mig? Det fik jeg ikke fat i. Jeg kan ikke foretage ændringer i dine kontakter. Du kan gøre det i 18 kontakter. Du kan ringe Jesper op. Bare lige for at være helt sikker. Du vil gerne ringe til Jesper Borger? Ja, prøv det. Ringer til Jesper Borger. Der er optaget. Ej, altså. Så Jesper, prøv om du kan få hende til at kalde dig et eller andet.